Hej, jeg vil her skifte skærm på en iPhone 6, der smadrer godt og grundigt. iPhone 6 er de sidste iPhones, der ikke har en forsegling inde i, så jeg behøver ikke at varme eller noget for at kunne skifte dem her og dem, der er ældre før. De nyere, der er der en forsegling inde i, så derfor kan det være en fordel at varme lidt på dem. Men den her behøver jeg ikke. Jeg har brug for lidt skruetrækker, pincet er en fordel, sugekop er en fordel, og så selvfølgelig en ny skærm. Skærmen, den skal man lige tjekke, at den virker, før man ruder for meget rundt med den. Så vent med at pakke skærmen ud, til at du har fået åbnet for din telefon. Og så bruger jeg også sådan en magnetplade her til skruerne. Men hvis du ikke bruger den, så vær sikker på, at du lægger skruerne det samme sted. Ha' et stykke papir, hvor du markerer op på. Det plejer at være en fordel. Nogle gange har jeg taget et billede af det, jeg reparerer, og så lægger skruerne på det. Men det første man gør i alle iPhones hernede ved opladerstikket, der sidder der to skruer ved siden af. Og det er sådan en mærkelig stjerneformet skrue. Så det er ikke en skruetrækker, man har, hvis man ikke har reparationsudstyr. Det er ikke med i sådan et almindeligt skruetrækkersæt her. Men man får næsten altid sådan en med, eller også koster den et par kroner, og får man sådan nogle sorte små nogle her. Og de fungerer ganske udmærket. Ellers så kan man købe alle mulige forskellige sæt. Jeg har virkelig mange sådan sæt her, man får med. Og der er der som regel den skruetrækker, man har brug for i. Og den skal ikke koste mere end et par kroner. Men og så er det altid en fordel at have en køleskabsmagnet på sat på en skruetrækker, sådan at f.eks. en magnet her, eller en anden magnet. Du kan se, der er en masse små skruer inde i den, fordi jeg har brugt den før. Nå, men først de to skruer ud. Og dem lægger jeg bare i den samme rækkefølge. Det er den samme skrue i bunden her på alle de modeller, jeg kender til. Men sæt skruerne i det samme sted, fordi at der kan være forskel fra model til model. Så lad være med at bytte rundt på skruer, og især når du kommer indeni. Der har været modeller, hvor skruehøjden er så forskellig, at du ødelægger noget, hvis du sætter den skruen forkert i. Nu er den faktisk løs, og nu kan vi se efter, om det er ødelagt så meget, at jeg ikke kan sætte en sugekop på. For jeg skal lige her se, om jeg kan vrikke den op. Det kan jeg ikke, fordi den er ødelagt for meget. Så kan du enten tage tape og sætte på. Sæt tape ud over, og så vil du kunne gøre det. Eller du vil kunne begynde at bruge noget værktøj til at åbne den med. Altså sådan en guitar. Den kan vi heller ikke bruge. Eller en, hvis du er meget forsigtig, en kniv. Det kunne jeg godt have. Og vi gør det hernede fra bunden. Det er der, vi åbner op. Men helst ikke for langt ind, for der er jo ledninger på indersiden. Og metal er ikke altid en fordel. Så nu sætter jeg lige sådan en guitar ind. Sådan en guitarplektor hedder det. Ind. Og vi skal bare have åbnet en lille smule op i siderne, fordi den sidder fast heroppe for oven, deroppe hvor kameraet er. Der sidder den fast ind i nogle hakker, så vi skal ikke rykke for meget. Vi skal bare lige have åbnet forseglingen her i siderne. Og som sagt, der er ikke nogen limforsegling i dem her. Det er der i de nyere, i alle nyere iPhones. Bare lige så forsigtigt langs kanten, uden at komme for langt ind. Og så hele vejen herover også. Lige så forsigtigt. Og sådan nogle værktøjer som dem her, de kommer også med, når du køber værktøj til telefoner. Og det er sådan et værktøjssæt, som jeg viste før. Altså vi taler om fra en 5 og så op til 50 kroner måske. Jeg hiver en lille smule, altså løfter lidt op, ikke ret meget, og hiver en lille smule herop for oven. For at få åbnet den. Sådan der. Og jeg hiver bevidst ikke ret meget op, fordi kig her ind i, der er der ledninger. Og du ved ikke, hvor ledningerne er, når du kigger ind i. Men i det her tilfælde er de kun op for oven. På ældre telefoner sidder der også en ledning hernede, der forbinder hjemknappen. Men vi kan åbne op her, ligesom en bog, lige så forsigtigt. Og så vil vi se, at ledningerne sidder heroppe. Og dem skal du passe på med, de kan godt gå i stykker. Så nu heroppe for oven er der et cover heroppe, hvor ledningerne går ind under. På den her telefon, nu skal jeg lige se, hvor det er rigtigt, der er det almindelige stjerneskruer.
Så nu finder jeg en stjerneskruetrækker. På nyere telefoner er det sådan nogle tre skruer med tre på. Så nu skruer jeg lige hele det her dæksel. Og jeg lægger det i den samme rækkefølge heroppe, som jeg har taget det mod. Og jeg forestiller mig, at på min plade her, det er hjemknappen, den er nedad, så hvis jeg skal lægge dem i en samme rækkefølge, kan jeg egentlig bare flytte rundt på den her. Så der skal ligge sådan der. Og de her skruer, de er meget små. Derfor er den der magnet, jeg er på, en rigtig smart idé. Og du har vist det. Vi ser, om det er nok til at løfte den af. Brug plastikudstyret ned i. Der er også en på midten. Jeg har ikke taget batteriet fra i den her telefon, fordi lige om et sekund, så kommer den til at ligge uden, så kommer den til at ligge uden skærm eller noget. Men hvis man skal tage batteri af, så ligger det herover. Og en anden video vil jeg gerne vise, hvordan man skifter batteri, men jeg tror, det har været skiftet i den her. Så kan det godt være, at det bliver lidt besværligt. Altså, der er en skrue mere der. Læg mærke til, at jeg gør det lige så forsigtigt det her med, hvis jeg møder modstand, så tjekker jeg lige, om der er en skrue. Og der kom den skrue, der var meget længere end de andre, så den ville være for farlig at sætte forkerte sted. Så nu har jeg taget det her af. Og sådan her, så kan jeg lægge det beslag her. Hernede under, der ligger der alle de der flexkabler her. Og dem tager jeg enten med en negl eller med et stykke plastikværktøj, og de skal løsne sig meget nemt. Dem her. Og der er 1, 2, 3, 4. Og nu er skærmen af. Det her, det er så selve skærmen. Og så kan jeg lægge den her til side. Og det eneste, jeg skal være sikker på, det er, at alle de her ting, de ligger det samme sted. Så jeg lægger dem lige her. Herover. Og min kniv her, så der er lige en top på. Og nu begynder de at blive lidt forskellige. Det vi skal nu, det er, at vi skal tage bagpladen af. Hjem-knappen. Og mikrofon og kamera heroppe for oven. Og det skal du i de fleste iPhones. Så nu løsner vi lige alt hernede under. Og det hernede, det er også stjerneskruer. Og som sagt, på nyere modeller, der er det sådan nogle trekantede skruer, der er ind imellem. Men jeg løsner lige først bagpladen her. Så har jeg de skruer i den. Og så skal jeg have skiftet hjem-knappen hernede fra neden og kameradelen op for oven. Og jeg tager de hjem-knappen først. Nede under her, der er der et stik. Og det skal du tænke, hver eneste gang man fjerner et lag, så er der sandsynligvis et stik, der hænger fast et eller andet sted. Så der er ingen lag, hvor du bare lige kan hive op. Der er altid noget, der hænger fast. Så nu har jeg løsnet det her nede. Og de skal ligge i samme rækkefølge her. Så løsner jeg lige så stille her. Og den her plade her, den kan bare tages af. Men nedenunder, hernede er der et stik. Og det stik her, det skal vi have løsnet lige så forsigtigt. Det løsner bare op til siden her. Og den knap her, den skifter vi om lige om et øjeblik. Det kan være, at jeg lige skal vise her, at det nye, det tager sig. Den ligger hernede. Der er der ikke alle stikkene. Du vil kunne tælle, der er 1, 2, 3, 4 stik her. Og på den her, jeg har købt, der er der 1, 2. Og de to stik her, de skal så passe med to stik herover, og de skal også passe hernede i. Og hvis man har købt den forkert, så passer stikkene ikke herover. Og det havde jeg faktisk gjort med den her. Jeg havde købt til en iPhone 6S, tror jeg det var. Og der passede de selvfølgelig ikke, men jeg tager nu op nu, inden jeg skiller mere ad, fordi nu skal jeg tage sig flyt over. Ser jeg lige først visuelt, passer de i størrelse? Ja, det gør de. Og så vender jeg dem på den samme måde. Passer stikkene? Ser de ud, som om det er de samme type stik? Visuelt ser de ud sådan, og så prøver jeg lige, om de passer herover også stikkene.
De her to stik, det er til henholdsvis LCD'en, altså den, der viser billedet, og til touch-delen. Og de to sidste stik her, det er til hjemknappen og kamera-mikrofon-delen, eller kamera- og højttaler-delen. Så nu er de sat på her. Og nu er der ingen hjemknap på, men den burde stadig kunne starte op, og du kan se, der er et billede på her. Og den virker også touchdelen. Så skærmen virker. Og jeg slukker lige ind. Yes. Og så lægger jeg også lige mærke til, at der er noget film på. Lad være med at tage det film af her, før du er færdig. Men nu skal vi have flyttet alle tingene over, altså kamera og hjemknap. Nå, men den her plade her, den skal flyttes herover på. Og hjemknappen skal flyttes herover på. Og hjemknappen, den skal vi have taget lige så forsigtigt af. Og du kan se, der er sådan en forsegling rundt om, og den forsegling skal vi helst kunne genbruge, for de har ikke købt en ny med herover. Så nu skal jeg løsne den lige så forsigtigt, og jeg vælger at bruge min skalpel her lige så forsigtigt at løsne hernede. Her kunne det måske være en fordel at bruge lidt varme, men jeg skal lige løsne den her ledning lige så forsigtigt. Og hvis det er nødvendigt at komme varme på, så er der forskellige løsninger. Du kan bruge din hårdtørrer. Jeg prøver lige først med sådan en varme her, ellers så vil jeg bruge en varmekanon, sådan en varmepude her. Det er en, jeg har købt fra et firma, der hedder iFixit, og de har alle mulige vejledninger til det her. Men ja, der skal lige have varmet det her lidt op. Og imens jeg varmer det op, kan jeg lige tage det, de skruer heroppe af også. Den er hjemknap af. Ja, det er den løsner af sig selv nu. Og jeg skal selvfølgelig skynde mig at sætte den over på den anden. Sådan jeg med lidt held kan genbruge noget af limen. Og så er limen færdig fast der. Eller er der lidt mere over? Nå, nu skal vi se, om vi kan skifte den her over. Den her plade. Jeg tager lige kameraet af op for oven først. Det her beslag her. Og det her indenunder, det er løst. Det sidder meget løst fast. Så nu skal I se, om I kan få skiftet dem her rundt. Uden det hele, det går galt. Så jeg tager først pladen af her. Lige så forsigtigt. På bagsiden af pladen, og det er meget forskelligt fra model til model. Der sidder der et kabel. Og det her kabel her, det er det kabel, der går ned til hjemknappen. Så det skal vi have løsnet hernede fra neden, uden at rykke det i stykker. Ja. Det jeg kiggede efter her, det var, var der noget nedenunder? Og det var der. I det her tilfælde er der sådan en lille metalplade her nedenunder. Og nu hæv jeg jo for at få den løsnet fra den metalplade. Men jeg kunne se den, så der kig altid ind, når du begynder at løsne ting. Om der er et eller andet trick. Og det var der i det her tilfælde. Og de er lidt forskellige. De er næsten ens, de forskellige modeller, men lige lidt forskellige. Så nu piller jeg den her bagsiden af fra min nye. Og så sætter jeg den her over. Og jeg skal være sikker på, at det her stik her, det kommer til at vende rigtigt. Og det er det stik hernede, vi snakker om. Og de her stik her, passer de nu? Ja, det gør det. Og det her stik, det skal flyttes lidt, kan jeg se. Skubbe lidt til det. Sådan der. Og det der kabel der, eller den her plade her, den skal lige flyttes lidt. Den skal jeg herned under. Sådan der. Og så læg mærke til her på oven, at sådan en blå plade, der lige skal passe med en blå plade herover. Eller passe med noget herover. Men nu tager jeg lige det hele af herover. Og det gør jeg lidt forsigtigt. Det sidder bare løst ned i. Det kan være, der er nogle beslag, der skal med over. Men hvis jeg løfter kameraet lidt op her. Så nedenunder der ligger høretelefonen. Og den skal I herover. Men jeg skal lige have flyttet alle de andre ting med over også.
Og endnu en gang, det kan være en fordel at varme lidt op, fordi det er limet i det her. Og jeg prøver lige først med noget plastik, så jeg kan åbne det lidt op der. Jeg ser lige det beslag der, der er et beslag der, så det behøver jeg ikke. Det beslag, der er et beslag der, så den behøver jeg heller ikke. Og resten skal jeg se, om jeg kan få af. Sådan. Så fik jeg det løsnet. Det tog lige lidt længere tid, end jeg havde regnet med, men sådan er det med sådan nogle ting her. Det er, når du ikke er rutineret, når du ikke er rutineret, så tager det bare længere tid, end du regner med. Og så går den tag der, og så er der lim der på, og nu begynder jeg så at sætte tingene rigtigt på igen. Så den her, den skal jeg starte med at sætte der. Det er noget pild der. Men som du måske også har fornemmet, så er det det her med det her kamera og den mikrofon er det største bøvl overhovedet i hele den her proces. Og så skal de to hernede i. 1, 2. Så elektronik er på plads nu, og så de her to på plads. Og så kommer mikrofonen herover, der skal på plads ovenpå. Eller højtaleren er det. Og de skal ligge rigtigt. Sådan der. Og så den her på, og så skal ligge rigtigt. Og det her, hvis man ikke holder fast på det, så springer det op igen. Og nu skal vi have det her beslag på. Det her beslag her. Jeg kan ikke bruge for det. Og der skal du huske, at der er forskellige længder skruer der. Og den side herover, den var nedenunder herover. Den var ikke ovenover, den var nedenunder pladen. Det er derfor, jeg ikke har skruet den her store plade på endnu. Og du kan sådan ligesom mærke, at ting her kan falde lidt på plads hernede. Fordi der er 1, 2, 3, 4 ting, der skal ligge rigtigt, og så har vi vores elektronik hernede. Og så skruerne skal i rigtigt her. Nu tjekker lige, er det ikke rigtigt? Jo, der er en af skruerne, der er meget længere, og det er den øverste til højre. Den øverste til højre, jamen den er længere end de andre. Så den sætter jeg lige i først. Og faktisk så er der en tendens til, at hvis der er nogle afvielser, så på iPhones, mit indtryk, det er øverst til højre, er afvielsen. Hvis der er nogle ting, så jamen, øverst til højre på et beslag, øverst til højre på en skærm, øverst til højre, det er som regel der, den er. Det er ikke en regel, men det er, der er absolut også undtagelser, men det er det, jeg har opdaget mest. At der er en afvielse på den øverste højre, den er som regel længere end de andre. Og nu skal vi egentlig bare skrue alle skruerne rigtigt i, hele vejen rundt her. Ja, og jeg tager lige, inden jeg tager sideskruerne her, så tager jeg faktisk et beslag hernede til hjem-knappen. Jeg tjekker lige, at stikket er så lige, det er det. Det her, en professionel, der har gjort det før, kan jo gøre det på en kvarter eller sådan et eller andet. Og jeg bruger omkring en time på sådan noget her. Jeg har prøvet det før, men jeg er på ingen måde professionel, og jeg støder på ting, hvor jeg ikke ved helt, altså hvor jeg ikke tør gøre det sådan, så voldsomt, som man kan gøre det. Det kan være, at der er noget lim, jeg ikke har fået løsnet rigtigt, det rigtige sted og sådan noget. Så jeg er jo ikke, som amatør, man er ikke helt styr på det, men jeg er amatør. Det er det første gang, jeg skiller en iPhone 6 af på den her måde. Jeg har tidligere skilt andre telefoner, som ligner til forveksling. Nå, men nu sætter jeg alle delene i herover. Og nu skal vi sætte dem i den rigtige rækkefølge, og problemet bliver, at det øjeblik, jeg begynder at sætte dem i, så vil jeg ikke kunne rode for meget med den mere. Måske vil jeg sikre, at jeg gør det i den rigtige rækkefølge med de her. Det har jeg. Nej, det. Nej, den skal ikke der. Sådan. Nu ser det lidt bedre ud. Jeg kunne se, der var et eller andet galt. Og jeg kan godt huske det fra før også.
Men det her med, hvilken rækkefølge de skal i, det er jo selvfølgelig vigtigt. Du kan ikke mase dem i det forkerte. Alle stikken er en lille smule forskellige hernede i. Og hvis man gør det i en forkert rækkefølge, så passer det bare ikke. Det er også derfor, det var vigtigt, at du har testet, at det virker først med de stik, der er. Fordi har du fået det forkerte, 1, 2, 3, og det skal lige give et lille klik. Men hvis du har fået den forkerte skærm, så passer stikkene ikke. De har lavet små forskelle fra model til model. Og den her, den skal stå oprejst nu. Den, du må ikke lægge den bagover. Den skal stå sådan i den her 90 graders vinkel. Og så sætter vi lige de sidste skruer i, for at være sikker på, at kablerne ikke går i stykker. Jeg har erfaring for, at den der her skrue i midten, der, den er nem at have mærket. Endnu en gang øverst til højre er den lange skrue. Så øverst til højre her. Du kan selv tage en kasse eller noget andet og stille den opad, når du arbejder med den. Nu er alle stikkene sat i. Og nu kan jeg sætte den her i lige så forsigtigt. Det er heroppe for oven. Det er oppe for oven, hvor den skal ned i sådan en slis. Og jeg lader den bare lige være åben her. Og så tænder jeg den. Og så tester jeg efter, om alt virker. Den første gang, du tænder den, kan det godt tage ret lang tid at tænde den. Og nogle gange rigtig lang tid. Og kamera. Kameraet virker. Hjem-knappen virker. Og jeg hører lige et eller andet. Så nu skruer jeg den lige helt sammen. Som sagt, iPhone 6 er den sidste telefon, der ikke har sådan en forsegling herinde i. Ellers så vil det ligge sådan en forsegling herinde i. Og nu skruer jeg den sammen. Og nu er der gået en times tid. Jeg har kigger lige, der er ikke flere skruer her. Og jeg samler lige så forsigtigt her på siderne. Og ingen vold. Men jeg skal være sikker på, at den ligger ned hele vejen rundt. Den må ikke sådan rejse sig igen. Og brug eventuelt en mikrofiberklud eller noget andet til at få den til at passe ned her. Hvis den rejser sig en lille smule i siden her, så kan det være, fordi den har, der er noget skidt herinde. At det lige er en skrue, der sidder løs, eller der er noget skidt herinde i siden. Så jeg synes, den rejser sig en lille smule her. Er der noget skidt her? Ja, der er noget skidt der. Hvis du skal bruge noget til at fjerne dig med, så brug alkohol. Og helst det der isopropyl alkohol. Det er sådan noget, man kan købe alle steder, du kan købe rengøringsmiddel, altså tag matasagtigt. Husholdningssprit kan bruges, men det kan også fedte. Pas på stikken op for den. Men cirka en times arbejde, og jeg har siddet og snakket samtidig, og jeg har oplevet, husk, skruen hernede i bunden, det er, hvad er det, en anden type. Men jeg har siddet og snakket lidt samtidig, jeg har fundet nogle ting undervejs, jeg har lavet små fejl og sådan ting. Så jeg har fået det hele med på en time som amatør, og en professionel kan helt sikkert gøre det på et kvarters tid eller sådan et eller andet. Måske endnu hurtigere, det ved jeg ikke, fordi der er ikke rigtig noget lim i den her, og det er som regel lim, der tager tid. Jeg tester lige hele vejen rundt, at den bliver ved med at være. Yes, og så har vi sådan en plastik her, vi kan hive af, og nu sætter jeg den til strøm. I forhold til strøm, er det ikke nogen fordel at have ladet telefonen op lige før du gør sådan noget sådan der. Jo mindre strøm der er på dit batteri, jo bedre. Fordi det er en af de fejl, der kan ske, det er strøm hernede i, at det bliver ledt forkert hernede i, det strøm. Men vi har nu en repareret iPhone 6, og vi tager til sidst det her, kigger vi lige på det gamle. De her iPhones her, de har alle sammen det, at hjemknappen, når der er fingeraftryk, skal hjemknappen skiftes. Den hører til, så den skal du være ekstremt forsigtig med. Kameradelen heroppe, den kan du godt købe.
Og især de lidt ældre iPhones, der er den ikke ubetalelig. Og det samme med mikrofon, eller højtalerdelen her, den kan også købes. De dele her på de lidt ældre iPhones koster ikke det store, men hjemknappen skal du passe ekstremt meget på. Det her det er det, der er mest besværligt, men som heldigvis er det også muligt at skifte ud. Pladen her bagpå, det er lidt forskellig fra model til model, om den skal skiftes, når du kommer lidt op i niveauerne. Der er en masse af de der nyere Pro, iPhone Pro, hvor den ikke skal skiftes, hvor den er med. Men lidt ældre telefoner, der er, skal den der plade skiftes, og kablet hernede, der lå nede bagved, skal man selvfølgelig passe på. Hvis du tager endnu ældre end den her, altså iPhone SE for eksempel, og iPhone 5S, der er der en ledning lige nedenunder hjemknappen, som hænger for hjemknappen til fast. Men se en anden video af det. I det hele taget er det en god idé at se de videoer på forhånd, som passer til telefonen. Reservedelene til det her, det skifter selvfølgelig pris, men jeg køber igennem det samme firma hver gang. Et dansk firma, men du kan også finde det på eBay og alle andre steder. Jeg køber det her, det er dem, jeg har købt ved den her gang, men jeg køber forskellige firmaer. De leverer ret hurtigt inden for Danmark, og prisen, det er ja, for de lidt ældre telefoner, 1.500 kroner-agtigt. Og for en nyere telefon, så er vi oppe i 300-400 kroner. Så det er det størrelsesorden, det er sizerne, eller de her skærme er. Jo nyere telefon, jo dyrere, og hvis den er helt ny, så kan det være, at det er svært at få fat i en ny skærm. Men når de er et par år gamle, så er der så mange iPhones på markedet, at de er ret billige, de her skærme. Altså, det kan godt være, at det er en gammel telefon, men for 150 kroner at få en ny skærm på, og det tager en time, det synes jeg personligt, at det er værd. Men jeg håber, du har brugt på det, og god arbejdsløst derude.